Så sidder her i Esbjerg, kan vi... Herlev. Efter EIK's sejr torsdag aften håbede alle, at EIK ville hjælpe Herning IK på bedste måde, og det var ved at slå Herlev. Med på plankerne i skøjtehallen var også vores sportsredaktion. Kun 30 sekunder gik der, før den lille tilrejsende gruppe tilskuere fra Herlev kunne juble. For da bragte Jan Larsen gæsterne i front 1-0. En dårligere start kunne man dårligt tænke sig. Om det var målet, der rystede EIK, ja, det vides ikke. Men det var et ukendeligt Esbjerg-hold, der optrådte på isen. Rytmen virkede brudt, og når chancen bød sig, ja, så sendte man pukken langs jorden, eller isen, om man vil, hvor Herlevs målmand var sikkerheden selv, i stedet for at skyde pukken højt. 13 minutter og 23 sekunder inde i perioden fik EIK og publikum sit chok nummer 2, da Kent Aalborg scorede til 2-0. Samme Kjeld Aalborg gør sig senere kraftigt bemærket, nemlig som en flittig gæst i straffeboksen. Og allerbedst, som man havde set EIK være bagud 0-2 ved pausen, ja, så lynede Jesper Hille blot 3 sekunder før periodens udløb og bragte Esbjerg ind i kampen ved et vigtigt mål til 1-2. At Jesper Hilles mål fik vital betydning, det fornemmede man straks i anden periode, hvor EIK pludselig fik fart og tempo over spillet og pressede Herlev. 4 minutter og 30 sekunder inde i perioden udlignede Lars Bjerrum på en glimrende frispilling af Svoboda, som vi ser her. Glimrende. 2-2. Dernæst scorede Leif Nielsen, assisteret af Christian Bjerrum, og bragte EIK i front 3-2. Og kun 4 minutter senere blev det 4-2, da Svoboda scorede. Men allerførst skal vi se Leif Nielsen bringe EIK foran 3-2. Det kommer her. Og så skal vi følge Svobodas glimrende mål til 4-2 til EIK. Pukken opfanges helt nede i forsvarszonen. Er det Svoboda? Glimrende og får en pasning. Glimrende ishockey. 4-2 til Esbjerg. Senere scorede Søren Jensen med Svoboda som assist til 5-2 og bragte hermed EIK afgørende i front, troede man da. Men da der var spillet 12 minutter og 33 sekunder i anden periode, og allerbedst som man havde indstillet sig på en afklapsning af Herlev, så scorede Kenneth Henriksen for Herlev til 5-3 i en periode, hvor EIK viste gode takter og farlighed. Kun 1 minut og 37 sekunder inde i sidste periode blev der uventet spænding om resultatet, da Bo Christensen fra Herlev gjorde det til 5-4. Efter denne scoring satte EIK Lars God på mål i stedet for Lars Huvendik. Vi skal om et øjeblik se Stig Nielsen score til 6-4 til EIK. På det tidspunkt er der spillet 12 minutter og 7 sekunder af tredje og sidste periode. Kommer jeg fra Svoboda, der spillede en glimrende kamp igen, fristes man til at sige. Og her er Stig Nielsens scoring til 6-4. Men Herlev viste attertænder, og takket være Christian Jørgensen blev det 6-5 til EIK. Men en af EIK's bedste spillere, den flittige Christian Bjerrum, satte tingene på plads, da han scorede til 7-5. Det mål skal vi se om et øjeblik. Glimrende skud. 7-5 til EIK. Og Erik Løjberg sluttede scoringen for EIK 15 sekunder før sluttid, da han scorede til 8-5 i en kamp, hvor forsvaret hos EIK absolut stod svagest i billedet. Og mon ikke der er ting at tale om at rette der inden de vigtige slutkampe.
Og i forbindelse med slutspillet, så kan vi oplyse, at EIK på onsdag den 3. februar stiller billetter til EIK's hjemmekampe. Så hvis nogen af seerne skulle være interesseret i EIK's kampe om det ædle metal, ja, så skal man nok være hurtig for at få en billet. Og fra ishockey skal vi til svømning. Det meste af ishockey. De danske ishockeydommere hævder nemlig, at landsholdsspilleren Benny Pedersen fra Frederikshavn med vilje har skudt sådan en puk efter dommer Søren Helbo. Og de er ikke tilfredse med, at Dansk Ishockey-union kun har givet Benny Pedersen en irettesættelse. Derfor nægtede dommerne at være med i en landskamp i dag mod DDR. Når Benny Pedersen går på isen, vil de danske dommere ikke dømme. Landsholdsbakken er blevet hovedperson i en principsag mellem dommerklubben og Dansk Ishockey-union. Dommerne finder, at Benny Pedersen har fået en alt for mild straf efter en episode i Frederikshavn forrige onsdag, da OB var på besøg. Hvad skete der? Jeg oplever det sådan, at der umiddelbart efter sirenen fra anden periode, den har lyttet,